på en sans, men så også det at sanse noget. Hvad er det, der sker, når vi fornemmer, eller vi føler en stemning? Jo, her mixes alle de regner sammen, sanser sammen. Ja, med kroppens kemi, altså alle vores erindringer og erfaringer, smelte sammen til ét rent indtryk. Når vi siger, det er som et forår, eller har duft af jul, er det så bare de grønne blade, vi ser, eller duften af de brune kager? Nej, det er hele stemningen. I kan bidrage til Danmarks Indsamling 2012 på to måder. I kan enten sms'e stem 5 til 1212, eller benytte indsamlingsbøsserne, som I finder på udgangen efter showet.